Det skal være en god ting at gå på arbejde og så smile, når man kommer hjem. Så har dagen været god. Jeg hedder Sten Stjolborg og er kranfører. Jeg hedder Michael. Alle kalder mig Øbo, så ved de, hvem det er. Og jeg kører lastbil, udfører kranarbejde, og så tager jeg mig af alle transportopgaver, hvad der blev ringet ind om, og det, og får det fordelt ud mellem Sten og mig. Vi kører jo alt med grabkørsel og containerkørsel, haveaffald og kører maskintransporter. Det er et meget bredt spektrum, vi breder os over. Vi er meget omstillingsparat. Der er ikke en der er den samme. Det er det, der gør det både sjovt og spændende. Ja. Og det er det, at vi hele tiden kan bakke hinanden op. Vi har altid fungeret sammen. Ja, vi har sgu ikke de store kontroverser eller noget. Det er jo ikke hver opgave, vi bliver sat til, der kan være lige spændende, men vi får det i hvert fald størstedelen af det løst, vendt til, at det tager vi i stiv arm, det der. Jeg er personligt utrolig glad ved at være her. Og det ved jeg, det er Sten også. Vi hygger os med det. Ja.